Det her det er så det periodiske system. De har alle sammen et kemisk symbol, som så er for eksempel for magnesium, der er det Mg. Og man skal altid huske, at det er det store bogstav først, og så lille bogstav bagefter. Og for carbon, som er vist som eksempel her, der er det C. Og atomnumrene, som man kan se 1, 3, 4 og 2 og sådan noget, det viser, hvor mange protoner sådan en har. Proton, det er positivt ladet, mens neutroner, det er jo neutrale, og elektroner, det er negative. Og her nedad langs, der kan vi se de forskellige perioder, der er ned til 7. Og perioderne, det viser antal skaller, de har. Altså der kan man se her, der har i hovedgruppe 1, eller i gruppe 1, der har de 1 skal, og i 7'eren, der har de 7 skaller. Og her, der kan man simpelthen se, hvor mange elektroner, der er i hver eneste skal herude, hvor der jo så er 7. Og så har vi det, der hedder hovedgrupper, som er dem her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og 8'erne, dem i hovedgruppe 8, det er dem, vi kalder ædelgasser. Og de har simpelthen 8 elektroner i yderste skal, mens at dem i hovedgruppe 1, de har 1 elektron i den yderste skal. Og så kan man så se det. Så hovedgrupperne, det er altså dem, der viser, hvor mange elektroner de har i yderste skal, mens at perioderne er dem, der viser, hvor mange skaller de egentlig har. Og så har vi den her fine trappe her, den er markeret med rød, hvor at dem, der er rundt omkring, det er halvmetaller, og så dem, der er til højre, altså ovenover trappen, det er ikke metaller, men så alle dem nedenunder, det er metaller. Og så dem, der er skrevet med rød skrift, det er gasser. Og dem med blå, det er væske. Og så alle de andre ellers, det er så bare faste stoffer. Ja, så kan man så se, hvis nu du kører den helt herned. Det her, det er atomets masse. Og det er protoner og neutroner lagt sammen. Men ikke elektroner, fordi elektroner, det er så lille en vægt, at det vejer man ikke rigtig med. Og neutroner og protoner, de vejer 1 unit hver. Og så er de også markeret her fint med en stjerne, som så viser, de få, der nu har en stjerne, det viser så, at det er ikke stabile isotoper, og de er så radioaktive.